Langfredag er en sort dag. Den dag svigtes Jesus af alle. Han bliver korsfæstet og dør, men der er mere på spil end svigt. Jeg hedder Ole Witte Madsen. Jeg er sognepræst, og jeg har besøgt en efterskole i det sydvestjyske for at tale med fire unge efterskoleelever om et af påskens temaer, nemlig svigt. Hvorfor svigter man? Jeg tror, man svigter, fordi man laver fejl som mennesker og synder, og vi alle sammen kommer til at skuffe folk. Og selvom vi lover noget, så gør jeg måske ikke altid, og det kan jo være tømme op ved maskinen, eller hente en cykel, eller et eller andet, det kan være hvad som helst. Og sådan laver jeg bare fejl som mennesker. Men Judas Iskariot, en af de 12, gik til ypperste præsterne for at forråde Jesus til dem. Da de hørte det, blev de glade og lovede Judas penge for det. Og mens de sad til bord og spiste, sagde Jesus: "Sandelig siger jeg jer, en af jer vil forråde mig." De blev bedrøvet og begyndte en efter en at spørge ham: "Det er vel ikke mig? Det er ham, som jeg kysser. Grib ham og før ham væk under sikker bevogtning." Og han kom straks og gik hen til Jesus og sagde: "Rabbi," og kyssede ham. Jesus sagde til ham: "Judas, forråder du menneskesønnen med et kys?" Har du prøvet at svigte nogen? Og ja, det tænker jeg, at alle har. Det har jeg også selv. Men jeg tænker også, at der er forskel på, hvor stor grad det er, man har svigtet. Altså ja, der er både det her med, hvis man har aftalt noget, og man ikke dukker op, det kan være svigtet. Skuffet nogen, sådan noget. Men der er nok også lidt større grad, og det tænker jeg ikke lige, at jeg har prøvet sådan umiddelbart, men jeg har jo helt sikkert prøvet på et tidspunkt at gøre nogen ked af det. Og Jesus sagde til dem: "I vil alle svigte." Peter sagde til ham: "Om så alle andre svigter, så gør jeg det ikke." Men Jesus sagde til ham: "Sandelig siger jeg dig, allerede i nat, før hanen galer to gange, vil du fornægte mig tre gange." Men Peter forsikrede endnu stærkere: "Om jeg så skal dø sammen med dig, vil jeg aldrig fornægte dig." Det samme sagde også alle de andre. Hvad kræver det for, at man kan svigte? Jeg føler, det kræver, at man ligesom har gjort noget, der er... Altså sådan, hvis man for eksempel ikke har overholdt en aftale, eller noget så simpelt som, at man har ikke tømt opvasken, som hvis mor har sagt det. Eller sådan, så jeg føler, at svigt er et meget stort ord. Så jeg føler også bare, at det kan være sådan basale små ting i hverdagen. Som at man glemmer at gøre noget. Så sådan, jeg føler, at det skal, man svigter, hvis man sådan måske ikke overholder det, man sådan egentlig havde lovet andre. Ja. Hvad gør man så, når man har svigtet? Det jeg vil sige, meget, det handler meget om tilgivelse. At man lærer at tilgive og sådan, ja, sige undskyld og bare sådan lægge sig ned og erkende, at man har svigtet, gjort en fejl. Eller det tænker jeg i hvert fald altid, man kan nå langt med. Og så er det meget det her med, at man faktisk skal mene det, eller sådan, og man kan altid øve sig på at, ja, at tilgive. Men tilgivelse, det er en stor del af det, når man, vi svigter, men vi tilgiver os. Det tænker jeg i hvert fald er vildt vigtigt. Og så det her med, at man bare ja, lægger sig ned, og så gør det sådan, hvad hedder det, ansigt til ansigt. Det tror jeg også betyder vildt meget, fordi det er i hvert fald det, sådan, som det viser mere, at man mener det, hvis man gør det ansigt til ansigt. Der kom Peter hen til Jesus og spurgte: "Herre, hvor mange gange skal jeg tilgive min bror, når han forsynder sig imod mig? Op til 7 gange?" Jesus svarede ham: "Jeg siger dig, ikke op til 7 gange, men op til 77 gange." Andre ord for svigt. Du kan bruge skuffet, lyve, synde. Der er mange ord for svigt. Svigt er et meget stærkt ord. Jeg har i hvert fald aldrig fået at vide, at nogen, jeg har svigtet dem. Jeg har fået at vide, at jeg har skuffet dem. Jeg har aldrig fået at vide, at jeg har svigtet nogen. Jeg har også løjet selv, og det er også syndet. Så det vil jeg nok sige bedre ord for svigt, end at sige, at nogen har svigtet dig. Hvordan hænger forventninger sammen med svigt? Jeg tror, det er virkelig vigtigt, at vi i et samfund har forventninger til hinanden. Jeg kunne i hvert fald ikke forestille mig et samfund, hvor vi ikke havde forventninger til hinanden.
Selvfølgelig kan vi også nogle gange have lidt for mange forventninger til hinanden, men jeg tror også, det er svært at leve uden de forventninger. Og det, der har til fælles, det er nok også, at man nok ikke kan svigte nogen, hvis man ikke har forventninger til hinanden. For eksempel, hvis mine forældre har forventninger til, at jeg svømmer opvaskemaskinen, eller min veninde har forventning til, at jeg er der for hende, hvis hun har det svært. Og så på den måde kan man jo ligesom blive svigtet. Ja. Hvordan svigter man? Jeg tænker, at man kan svigte på rigtig mange måder, og der er rigtig mange forskellige grader af svigt. Og det hænger meget sammen med det her med forventninger til hinanden, og hvis man ikke lever op til forventninger, at så er det lidt et svigt. Ja, men jeg tænker, at der er sygt stor forskel på, om det er fordi ens forældre har svigtet en, da man var lille, eller om det er sådan en lille ting, som at ja, man bare er blevet lidt ked af noget, en anden har sagt eller sådan. Men ja, det der, når man gør en anden ked af det, så tænker jeg, at det er at have svigtet en på en måde. Langfredag blev Jesus svigtet af alle sine disciple. Judas tog imod penge for sit forræderi, mens Peter gjorde det ganske gratis. Begge fortrød de bitterligt. Judas gik hen og hængte sig selv, mens Peter låste sig inde i sit hus med stor skam og skyld. Alt den svigt gik ud over Jesus og hans liv på den værst tænkelige måde. Men hvad så, når alle svigtede Jesus? Og hvad så, når vi stadig svigter hinanden? Er der så noget at gøre? Hvad gør Jesus mod dem, der svigtede ham? Jesus, han er jo så stor og så kærlig, at bare tilgiver folk. Han tilgiver dem, der svigter ham, og dem, der sådan, ja, gør noget forkert, kan man godt sige. For eksempel ham røveren, der sådan hang på korset ved siden af ham. Han havde jo gjort, altså, syndet vildt meget. Og så man kan sige, at svigt er lidt, altså kan man også lidt sammenligne med synd på nogle punkter. Så det der med, at han bare tilgiver, og det er virkelig stort, og det er også derfor, at Jesus han gør det, fordi han, ja, og han, Gud og Fader og Jesus, og sådan, de er bare så store, at de bare sådan, ja, kan tilgive, og så det tror jeg også er vildt vigtigt, at det der med, hvis man sammenligner med synd, at sådan, lige meget hvilken synd vi gør, så kan vi bede om tilgivelse, og så får vi tilgivelse. Og da de kom til det sted, der kaldes hovedskallen, korsfæstede de ham og forbryderne der. Den ene af de forbrydere, som hang der, spottede Jesus og sagde, er du ikke Kristus? Frels dig selv og os. Men den anden satte ham i rette og sagde, frygter du ikke engang Gud? Vi får kun løn som forskyldt, men han har intet ondt gjort. Og han sagde, Jesus, husk mig, når du kommer i dit rige. Og Jesus sagde til ham, sandelig siger jeg dig, i dag skal du være med mig i paradis. Pointen fra langfredag er, at Jesus døde for os, så vi kan leve for hinanden. Han gav sit liv som offer og som forbillede, så vi der kan se, hvordan man lever i sand næstekærlighed. Svigt kan aldrig stå alene, for så ender svigtet med død, ligesom vi så hos Judas. Svigt skal imødegås af tilgivelse, for kun sådan kan begge parter leve videre. Vi er skabt til at leve og sat her for at elske. Det får vi understreget med Jesu opstandelse påskedag. Så altså, hvis nogen svigter dig, så tilgiv dem igen og igen og igen. Ligesom Gud tilgiver os igen og igen og igen. For kun sådan får vi mulighed for at leve på ny i tro og håb og kærlighed. På søndag kan du se endnu en video her fra Ribe Stifts film og podcast, hvor sognepræst Jakob Bjørholm tager fat på påskedag.